Vi skal gennemgå det internationale 10-20-system, hvor vi har 4 faste målepunkter, og derefter så tager vi henholdsvis 5, 10 eller 20% af vores afmålinger og sætter elektroder på. Først og fremmest så har vi nasion, som findes frem til, at vi har sådan et naturligt stopsted her på næsen, hvor brillen ofte også vil sidde. Og parallelt om på den anden side af hovedet, der har vi så inion, som vi har et blødt punkt om i nakken, hvor der så lige efterfulgt er knoglefremspring, og det her inion sidder. På hver sin side af hovedet, der har vi lige omkring tragus, der har vi et præakulært punkt. Lige op over den, vi kan lukke ind for at lukke for øret. Hvis man kører sådan en usynlig linje op fra de 4 punkter, så finder vi vertex, som er vores centrale punkt på hovedet. Her der skal vi altså starte med at måle fra nasion til inion, og her der måler jeg 32 cm. Og halvdelen af 32, det kan vi så sige, det er 16 cm. Og for 16 cm, der sætter vi så en streg, sådan, modsats af målebåndet. Det samme gør vi fra de 2 præakulære punkter. Vi sætter målebåndet, kører hen over den streg, vi lige har lavet, ned på det andet præakulære punkt. Her der måler vi 33,5. Halvdelen af 33,5, det er så 16,75. Der sætter vi så en streg også. De 2 streger, det giver så et kryds til sidst, og der kan vi sætte vores første punkt. Hvis vi går tilbage til nation, så kan vi sætte målebåndet, fordi nu skal vi nemlig finde 10% op for at finde et andet af vores målepunkt. Sætter målebåndet på nation og på vores punkt, og der har vi så 16. Der måler vi 32 cm, vi finder 10% af det, som så er 3,2. Der måler vi så op, og vi sætter her, der sætter jeg bare lige et hjælpepunkt, så vi kan se, hvor vi er. Fra midtpunktet, som vi også kalder FPZ, da det står for præfrontalt zero, som er 0, altså et nulpunkt, fordi vi er i midten. Fra det her nulpunkt op til vertikalpunktet, der skal vi så finde 20%. Og det vil så sige, at vi skal 6,4 cm op. Og der sætter vi så det næste punkt. Vi sørger altid for at have målebåndet på et punkt, vi kender, og så op på et andet punkt, så vi er sikre på, at vi måler korrekt. Det samme gør vi, når vi skal finde det næste punkt, som vi kalder PZ, da det står for parietal zero. Det vil altså sige parietallappen i centrum. Og der skal vi så også måle 6,7 cm ned, og der sætter vi et punkt. Det samme gør vi, når vi skal finde OZ. Måler vi 6,7, sætter et punkt. OZ, det ligger så også 10% over inion. Så det vil sige, at vi har i princippet 3 elektroder på hovedet nu, og vi har 2 støttepunkter. Nu skal vi den anden vej rundt, så vi har de 2 præakulære punkter. Så vi sætter målebåndet på, i det her tilfælde, venstre præakulære punkt og helt op til
vertikale punkt, og der har fra præokulære punkt til præokulære punkt, der havde vi 33,5 cm. 10% af 33,5, det er så 3,35. Så vi måler 3,35 cm op og finder et punkt, der hedder T3, fordi vi er på temporallampen. Og vi måler 20% op, det vil sige 6,7. Og vi får fat på C3. Samme gør vi den anden vej. Vi har fra præokulære punkt 10% op. Det vil sige 3,35. Sætter den her. Og 20%, 6,7. Sætter punktet her. Nu har vi 4 punkter. Vores elektroder er sat sådan op, at vi har et bogstav, f.eks. F, C, P, O, som betyder, hvor vi er på hjernen. Præfrontal, frontallappen, fordi vi har frontallappen nedenunder. Vi har centrum, sådan det centrale her. Og med baghovedet, der har vi parentallappen, og til sidst occipitallappen. Men derudover så har vi som et lille bogstav eller et tal. Her der har vi Z, som står for 0, fordi vi er i midten. Og ellers så har vi de her herovre på venstre side, der har vi alle de ulige tal. Og over på højre side, der har vi alle de lige tal. Så vi ved, at C3, det er okay, vi er centralt, og vi er på punkt. Og vi er over i venstre side. Det samme ved vi F8, som vi finder lidt senere. Det er frontalt og 8. Punkterne, for eksempel her på linjen, der har vi C3, C4, da de sidder modsat. Så derfor vil vi kunne finde punkterne bare ved at se på navnet af dem. Nu skal vi finde omkredsen af hovedet, og derfor så sætter vi de her støttepunkter, som vi har gjort, da vi skal 10% op fra alle vores oprindelige målepunkter. Så vi skal 10% op omkring de præokulære punkter, og 10% op fra nasion og ilion. Så vi kører målebåndet omkring FPZ, T4, OZ og T3. Når vi kører det rundt, så måler vi 56. Her der er det så, at vi skal måle 5% af de 56 ud fra vores FPZ. Det vil sige, at vi skal 2,8 cm ud. Og der sætter vi så et punkt. Fra det punkt, der skal vi så måle 10% rundt. 10%, det vil så sige 5,6. Og så sætter vi et punkt. Og nu kontrollerer vi, at vores tændingpunkt her, vores T4 sidder rigtigt, og det gør vi ved at tage målebåndet og finde ud af, om det skal rykkes lidt frem og tilbage. Og den her, den sidder så helt fint. Og det gør vi hele vejen rundt. Vi sætter målebåndet på vores kendte punkt. Kører over på støttepunktet, i det her tilfælde OZ. Måler 5,6. Og her der måler vi så også 10%, 5,6. Og det vil så også sige, at der er 5% fra den, der så hedder O2, som er den, der sidder her lige om
5% lige nøjagtigt fra OZ. Her der har vi F8, fordi vi er i frontallappen. Den her, den kender vi. Og så har vi T6, temporallappen. Og det gør vi også på den anden halvdel. Så vi måler 5%, sætter en elektrode, måler 10%, sætter en elektrode, tjekker, om den her den sidder rigtigt på de 10%. Det gør den. Og så måler vi 10% rundt og sætter en elektrode. Og så har vi 10% her. Og svarende til, at der er 5% imellem de her to. Og så kan vi fjerne vores OZ, PFZ, da vi ikke skal bruge dem mere, da det kun er vores målepunkter. Nu har vi så 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 elektroder på hovedet. Systemet kører med 19 elektroder. Det kan også fås på 25. Der går vi ind, og så tilføjer vi 3 punkter lige ved øret på hver sin side. 10% lige nøjagtigt under F7. Ved T3, så vi kommer ned på det præangulære punkt. Og 10% under T5, så vi kommer ned på knoglen bag øret. Og det gør vi så i begge sider. Men det er ikke standardproceduren. Når vi skal finde de 4 sidste punkter, så skal vi finde dem her midt på hovedet. Her der skal vi, hvis vi tager over i højre side, der skal vi have 50% af mellem FZ, altså 0, og F8. Og vi skal nu finde F4 punkter. Så vi lægger vores målbånd op imellem de to, finder 50% og laver så en streg på tværs af målbåndet, som vi gjorde, da vi skulle finde vertex. Så tager vi også FP2 og C4 og gør det samme og finder midten af de 4 punkter. 2 streger der og sætter en elektrode. Hvis vi tager foran i venstre side, så har vi også FZ, men nu F7. Finder midten, laver en streg, og vi har C3 og PF1, laver en streg. Og der hvor de 2 streger mødes, det sætter vi i en elektrode. For en neurofysiolog, der kan vi ved hjælp af langefingeren og tommelfingeren, der kan vi sætte de 2 på de kendte elektroder, og så guide pegefingeren ud og finde midten, og finde ud af, hvor de her elektroder skal sidde. Så det kan vi for eksempel teste her, hvor vi siger, her, det er sådan set midten, det er også midten. Hvis man kigger efter, så er det 10 cm, det er 5. Og her der er 12, det passer. Så vi går ind og tager PZ og T5, tager midten der, laver en streg på tværs, og vi tager C3 og O1 og finder midten og sætter en elektrode. Så har vi egentlig alle punkterne på. Nu mangler vi kun en referenceelektrode og en jordelektrode. Jordelektroderne bruger vi som et filter for støj, og hvis der skulle gå noget galt, at der er for meget strøm, der hopper fra maskinen over til patienten, så vil strømmen, i stedet for at gå ud i patienten, så vil den gå hen til, hvor der er mindst modstand, og det findes der i vores jordelektrode. Vores referenceelektrode, den bruges som et nulpunkt, og bruges som referent. Vi kan referere, om der er noget eller ej, eller om det bare er støj.
eller en fejl. Vi vælger at sætte de her 2 elektroder op på midten af hovedet, da det er her, der er chance for mindst støj. Foran øjnene, hvis vi har valgt at sætte den her på FPZ, altså i vores målepunkt, der vil vi have støj for øjnene, hvis vi blinker eller noget, og hvis vi sætter dem herude ved præokulære punkter. Her omkring, der vil vi få støj for kæben, hvis vi tykker eller bider sammen eller andet. Og om bag hovedet, da patienterne ofte ligger ned, så vil vi få støj fra hovedpuden og fra håret. Derfor så vælger vi at sætte punkterne op på toppen. Jordelektroden, den er altid grøn. De aktive er sorte, og referencen er grøn. Det vil vi også kunne se i andre undersøgelser, vi laver.